Oh my! Oh, see. Let's visit it. Oh. Det er easy. Men jeg siger dig, sat på den plads. Ja. Nice, oh god. Det var fandme et godt touch, ja. Hold da kæft, hvor jeg er god. Hold da op! Den kommer ikke længere op i hjørnet. Jeg sidder bare og chiller inde i målet. Okay. Det var lige fra vores mål der. 104 fra vores mål. Skip for. Klip.